Tricksdækning af CES 2018 er blevet mulig med støtte fra Plantronics. Med over 50 års erfaring fra det professionelle headsetmarked har Plantronics udviklet verdensklasse gaming headsets, som f.eks. deres Rig 500E med 7.1 virtuel Dolby Surround, eller deres Rig 800 HD, som er Dolby Atmos certificeret for den ultimative indlevelse. For mere information om Plantronics, følg linket i beskrivelsen under videoen. Helt i tråd med deres navn havde Cooler Master på CES i år en række nye kølere med. Cooler Master har set det stigende salg af AMD's Threadripper og har rykket på efterspørgselen efter bedre kølere og har nu lanceret en udvidelse til deres Master Liquid-serie af AIO-kølere med en 280 og en 360 mm udgave med deres Master Liquid ML280 og ML360 TR4 Editions. Udover naturligvis masser af RGB LED-lys, så adskiller de sig også lidt fra flokken med at have en køleplade, som dækker hele overfladen på Threadripper-chippen for maksimal køling. Så er man på vej på Threadripper-vognen, så er der gode bud på køling lige om hjørnet fra Cooler Master. Og lad os se, om ikke også vi kan få en test hjem til kontoret. Rykker vi en tand videre, så viste Cooler Master endnu en opdatering til serien med deres Master Liquid ML120R og ML240R, som er henholdsvis en 120 og en 240 mm AIO-køler, men som nu er blevet opdateret med digital RGB LED-lys på både blæser og pumpen, så nu er der mulighed for endnu flere effekter og mere tilpasning. Oven i det kommer også Master Liquid ML240 Smart, som udover det nye lys også har en thermal sensor indbygget, der kan holde øje med temperaturen i systemet og lade lyset reagere dynamisk på det, så man hurtigt kan få en status bare ved at kigge på lyset. På smartudgaven får man også lys på begge sider af radiatoren. Og som en lille bonus er logoet på toppen af pumpen aftageligt, så man kan vende den, så den hele tiden passer. Så aldrig mere skal man leve med skammen over at have et omvendt logo på sin pumpe. Good times! Er man mere til luftkøling, så er der naturligvis også nyt der. Og deres UFO-køler Master R G100M, som vi så på Computex sidste år, er nu endelig klar til markedet. Og den kommer med et ret unikt udseende og naturligvis også RGB-lys. Køleren egner sig selvfølgelig mest til mindre systemer, og jeg kan stadigvæk rigtig godt lide designet på den, som bestemt skiller sig ud fra mængden. Skal der mere blink på dyret, så er Cooler Master også med der med deres Master R MA410M, som er en klassisk towerkøler, men med digitale RGB LED-lys og nogle ret fede effekter indbygget på den måde, som køleren er bygget op på. På kabinetsiden var der også nyt, men den bedste nyhed i min bog der var en kommende opdateret udgave af deres Mastercase H500P, som på trods af at komme med gigantiske blæsere faktisk ikke havde specielt godt airflow. Og det fik Cooler Master selvfølgelig at høre for, men de har taget kritikken til sig nu og arbejdet på en ny og forbedret udgave med en meshfront i stedet for at kunne lukke alt den friske luft ind til køling i kabinettet. Monteringen af strømforsyningen er også blevet rettet, så den nu er lettere at få ud på bagsiden af kabinettet i stedet for tidligere, hvor man skulle fjerne hele skjoldet, der dækker den for at komme til. Rigtig lækkert at se, at Cooler Master har taget kritikken til sig og handler på det, og mon ikke de nye tiltag kan skubbe lidt til ydelsen i det kabinet. Cooler Master viste på Computex sidste år også en demo frem på lyssoftware, som på det tidspunkt var i en meget tidlig beta-version. Men de har arbejdet med den siden, og her på CES kunne de vise en noget mere færdig version frem. Og fordelen med deres setup er, at man frit kan tilslutte en hel række af tredjepartsudstyr, så længe det kommer med almindelig RGB LED-stik. Det gav en ret lækker effekt i deres demo, når det hele var sat til at reagere på, hvad der rent faktisk skete på skærmen. Det var alt, hvad jeg havde valgt at fremhæve fra mit besøg hos Cooler Master. Tak fordi I kiggede med til endnu en video fra CES 2018. Hvis I ikke allerede gør det, så er det et perfekt tidspunkt at abonnere på kanalen, så I ikke går glip af nogen af vores videoer i fremtiden. Vi ses forhåbentlig i den næste video, inden alt for længe, lige her på Tweak.